Hej sammen. I dag sidder vi så inde i mit sæde. Jeg er pludselig super awesome. Kunne ikke lide den. Og som sagt er jeg lidt overfældt. Så det går sgu ikke så godt. I dag, lige nu, der skal vi så rydde op i kisterne. Vi har jo købt den her sæde i et par dage. Nogle dage. Jeg købte den til 27,4. Og vi skal rydde... det er godt nok. Vi skal rydde lidt op i den her kiste, i de her kister her. Så det tænker jeg lige, at vi gør det. Vi har nogle pakker og alt muligt lort, som vi skal rydde op i. Altså lige nu så smider jeg bare lige alt lortet her. Og her. Så jeg tænker, og her skal jeg kigge. Så tænker jeg lidt på sådan noget som våben. Og sko, hjelme. Sådan noget der. Det skal op i den øverste. Og det skal bare. Der var en bil. Så skal det her op. Der. Ja. Kan vi en pakke. Det er på. Kan vi lave noget dyr her. Og så skal bare. Jeg sorterer dem ikke så meget lige nu. Det har jeg tænkt mig at gøre på et tidspunkt, når jeg magter. Men ikke nu. For jeg ikke gider det. Lige nu så får jeg bare lige hurtigt af den. Det kommer ikke for lang tid det tager. Jeg håber ikke, det kommer til tiden. Vi mangler jo stadig lige lidt, og vi får se lidt flere godt. Ja, det var godt, at vi kan nå. Godt. Herinde, der skal kun være hakker. Så det er det. Altså, der ikke skal være. Sådan. Der. Det var sådan her i, så de lige kan stå der. Diamant her. Ja, det sker ikke så meget i den her episode, på grund af at der er ikke så meget lavet den her. Klokken er mange om aftenen. Så var det til klokken er. Klokken er snart 10. Alligevel der er ikke så meget. Så folk skal tidligt i seng. Og ja, det sker ikke så meget endnu. Der sker nok noget mere i morgen, hvor jeg kommer til at optage også. Nå, skal vi ud. Her skal der være med. Så. Bang. Og der. Nu. Her skal vi have sådan noget som vandspand og ulovlige ting. Jo, som vi kan se, så har vi noget sand. Ja, altså, vi har noget sand og lidt af vand, som vi kommer til at skåre og jeg tror, at jeg vil købe nogle sugarcanes til. Det bliver også hyggeligt. Så er noget i den her. Metal. Der. Og så får op. Der. Det skal det er. Den her. Bare sådan fordi det fylder. Har vi nogle keys. Godt for at fylde. Her lige nu. Sådan. Det er der meget nu. Vi kan også bare lige fylde det her. Bare lige til at fylde kisten af. Så tager vi lige en tur bagefter. Nej. Jeg har jo ingen penge. Rip mig. Så ved jeg, hvad vi skal. Vi skal over mine. Men, denne gang, det er altså en god ting, så det er lidt nemmere. Eller lidt sjovere, men det går hurtigere. Så jeg tænker lidt, at vi tager en pickaxe. Det skal nok ikke være det der. Heller ikke den der. Den der og den der. Den vil jeg rigtig gerne have for mig selv. Den skal vi bruge lige nu. Der skal vi have fat i en blød der. Så hvis vi tager den her pickaxe og tager noget mad. Tager bare lige 11. Og så prøver vi at forsøge at dø. Det er vi jo nødt til at tage ting. Jeg ved godt, det er rigtig kedeligt at mene, men vi kan blive nødt til at have en penge.
Og vi skal hvis vi gerne vil have nogle andre ting. Nu vil vi med guld. Jeg skal gå hurtigt den her gang. Går det lidt hurtigere. Og når jeg får skaffet mig noget bedre gear til DP, hvor jeg også kommer til at filme fra, så hedder det, skal jeg sige der, så håber jeg, at jeg får en rank på. Inden på den her server, der hedder Zombie.dk, der fik jeg DP rank på. Det var ret sjovt. Altså det var den første gang, jeg fik rank på. Jeg fik DP rank på, 2 vagtbøger, og så fik jeg andet bøger. Altså jeg fik næsten alle bøger, og det var ret sjovt. Alle sagde, jeg hackede, og jeg hacker ikke. Og det var så ringet. Jeg kunne slet ikke sælge det. Og jeg fik alle sammen, fordi det var simpelthen første gang, jeg fik alle de ting. Lige se, hvor lang tid det så filmen. Okay. Jeg filmer til, den står på 10.02. Tror jeg det. Fordi at den har det med, at når jeg filmer, så ved jeg, at grunden til, at jeg kan filme så lang tid, det er selvfølgelig Bandicam, jeg kan filme 10 minutter. Og at hvis jeg filmer længere tid, for eksempel 9 minutter og 95 sekunder, så ved jeg, at så tager den slutningen, man har taget 4-5 sekunder der tilbage, og sætter dog et andet sted. Og det var også derfor i episode 2, at det var sådan, at den stoppede bare lige pludselig, hvor jeg sagde, at jeg havde 32 sekunder tilbage. Den gør den nok også i den her episode, men jeg er virkelig ked af det. Jeg prøver at fikse det. Bare ikke min video. Og de første 3 episoder bliver filmet på samme dag, så det er lidt svært at få det fikset med det samme. Ja. Ellers er der de samme problemer med tastaturet og alt det der ryk noget. Det er også fucked up. Men det gode er, at jeg kan kunne det selv. Og jeg er blevet nødt til at vente noget godt. Det er ret sjovere, at jeg vinker ned og så op igen. Det var jeg har gjort det før, men så I kan være med. Så jeg laver episode af frihed. Tapper noget. Så det skal nok blive meget hyggeligt. Går det meget på det her. Kan vi bare lave en shot. Golden! Jeg ved godt, at jeg har den bane. Jeg kan lidt fylde min indtøj ud i ting. Nå, reset! Okay, vi bruger den her pickaxe færdig, og så ser vi lige nogle penge, vi har. Så kan det være, at vi lige kan gå ned og se, om vi kan få fat i noget reach. Vi ser, at vi kan black market, eller så må det gøres i næste episode, det lover jeg. Jeg lover, enten gør det den her, eller næste episode. Ja, det kan i hvert fald love, det bliver den her eller næste. Der bliver det enten, at vi skal have noget wheat og noget jord. Og seeds og jord. Og det er det der, så vi kan lave wheaten. Ja. Jeg kan også godt have spillet på noget PvP herinde. Men jeg er virkelig dårlig til PvP. Altså jeg er ikke dårlig til PvP på den måde, jeg er dårlig til. Ellers skal jeg klare det. Jeg kan ikke længere perioder ad gang. Jeg kan sagtens PvP, når det kommer til stykket. Men jeg kan ikke sådan. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal lade. Jeg er dårlig til PvP på den måde. Så det går sgu helt langt til godt med mig og PvP. Det er nødt til at gøre. Så jeg skal også sætte det her til mig her. Hvor jeg skulle være en person, der skulle der. Og det er en bygge. Fight bygge. Så skal vi lige bygge til fight med dig. Der tjente vi fandme mange penge der. Det er jo godt. Skal vi så ikke tage ned og vi skal lige hurtigt lægge den her pickaxe. Okay. Undskyld. Jeg har lidt psykose lige nu. Holy shit. Prøv at tænke, hvis vi døde der. Hvad? Prøv lige at tænke, hvis vi døde der. Okay. Okay, jeg fik lige sådan shit. Jeg fik virkelig et chok der. Ja. Jeg fik et chok, der er en hold.
Hej, så